Vi var ved at udvikle et produkt, en komponent, hvor vi løb ind i, at vi har svært ved at fremstille komponenten ved hjælp af traditionel bearbejdning. Da vi så havde designet, så havde vi hele tiden tænkt på, hvordan skal det nu fremstilles det her, fordi det er jo næsten umuligt at fremstille. Og så gik vi i gang med at kigge på 3D-print for ligesom at komme videre, for vi kunne få designet det, vi gerne ville. Maral de kontaktede os, Teknologisk Institut, fordi at de havde et ønske om at få printet sådan en laksegriber. TI's rolle har været at være producent af de her laksegriber og også rådgiver omkring 3D-print. Det, der var en stor fordel for os i selve udviklingsprocessen, det var, at det var ret nemt at ændre på geometrien og få printet et nyt emne. Der var sådan en ret kort responstid. Vi blev så lidt klogere på titanium hen ad vejen og fandt ud af, at det er et sprødt materiale. Og det passer godt ind i vores maskine, fordi hvis vi har noget, der kolliderer, så knækker de her kravmundsfang frem mod, i stedet for at de bøjer. Og hvis der er noget, der bøjer, så ved vi ikke, hvad tingene er. Og det er en robot, der kører meget tæt op ad hinanden, op ad dele. Så for at undgå kollisioner, så vil jeg have tingene, de knækker frem for at bøjer ud. Der er mange fordele ved at kunne 3D-printe komponenter. Og en af de helt store fordele virksomheder som Maral vil kunne få ud af det, det er at kunne lave forholdsvis små serier til en ganske fornuftig pris i et meget agilt udviklingsforløb. Det vil sige, at man kan ret sent hen i forløbet blive ved med at optimere, blive ved med at ændre på designet. Teknologisk Institut har jo været inde og få fødevaregodkendt deres materialer, dels titaniumpulver og dels den rostfrie. Og så lægger der jo et certifikat på det, og så er det principielt, som det skal være. En af de største udfordringer, det var at imødekomme kundens ønsker om en fødevaregodkendelse på selve griberne. Det er noget, vi ikke tidligere har haft på 3D-printede emner, og det er noget, Teknologisk Institut har hjulpet med at få på plads. De giver os jo fuldstændig designfrihed. Du skal ikke sidde og tænke på, at du skal have plads til en fræser, der skal komme ind og fræse et bestemt sted, eller emnet skal være stift nok, for ellers så begynder det at vibrere under fræsning. Det gør jo, at man kan tænke lidt mere ud af boksen ved at også tænke i 3D-print.